Nej, du skal have den. Jeg venter, så du kan holde den sådan der. Hej, mit navn er Rumle. Hej, mit navn er Rumle. Og jeg skal til junior-DM sammen med ham. Hej! Ja, det er Lune. Og det er den anden Lune. Ja. Hej, kamera. Så har vi lige de bedste. Min mavemuskel. Det er rart. Strækker det? Kan jeg mærke det? Meget. Så skal du strække fod. Jeg sidder lidt rundt. Sådan så det kommer. Jeg venter bare. Er det god morgen, yoga? Nej. Men hvad siger kroppen i dag, Rumle? Er du klar? Ja, fuldstændig. Jeg bliver klar til dagen. Det bliver ikke bager. Så ses vi derovre. Så er tiden ved at være inde. Her om 10-20 minutter, så skulle de første runs her i junior-DM starte. Og der er rimelig knald på derinde, der er rift om pladserne. Folk er hyped. Jeg tror, det bliver sindssygt. Så er jeg klar? Ja. Her vi har Aarhus og halvdelen af København. Ja! Vi skal til i gang. Vi skal første levende billede. Luke Schwarz. Klar, tutoppe. Kør på Folkekauer. Baby. Sidste træk. Ja! Torino. Campo. Så baby, Leo, Oman. Der er gået 20 sekunder. Victor Ovesen. Kom til efter her. Godt publikum, vi har fået med i dag her. Sikker. Godt spil. Det er rigtigt. Så langt det i I don't care, it's a double dare. I scan you best beware you take. It's all night, so just sit tight, so just sit tight. Det ser fandme godt ud det der. Johan. Blond. Du skal switch blond. Tak, du har kun brugt 20 sekunder, og du har allerede en. Altså, og det er Clemen Karius.
kommet i finalen. Jeg har listen over hvem der er i finalen. Vi har Sikker, Rumle, Gilbert, Vilfred og Alfred. Yeah! Første skater og næste skater Rumle. Næste skater Gilbert. Lidt kunder. Backside til startstop. Frontside. 50. Vi skal have fundet ud af, hvem der vinder. Hvem bliver det? Ingen ved det. Dommerne ved det. Måske. Ikke endnu. Men de kommer til det. Og når de ved det, så ved jeg det. Og så ved I det. Og det bliver lige om lidt. Vi skal have fundet dagens vinder på en anden plads. Luna. Værsgo. Yes. Vi har alles placeringer i drengekonkurrencen, men jeg starter 12. pladsen Hector, 11. pladsen Anton, på en 10. plads Leo, 9. plads Torino, 8. pladsen Victor, 7. pladsen Clemens, 6. pladsen Luke, 5. pladsen Rumle, 4. pladsen Sikker, på en 3. plads til DM Park Junior 2024, skal vi se, Vilfred. Så er det en voksen mand. 2. pladsen. 2. pladsen. Young Gilbert. Danmarks bedste parkskater 2024 junior edition. Alfred. Giv en kæmpe hånd til alle deltagerne. Det er super fedt. Og efter det, om en halv time, så skal vi have 20 minutters best trick. Alle er velkomne, så længe de er under 16.
skal have kåret verdens bedste Danmarksmester, best trick of the year, som er blevet pumpet rundt i den, kan få en listen jeg har brug for på en tredjeplads med kickflip indie i den dybe ende. En af mine nye favoritter, Vilfred. Du er en omvandrende lille legende allerede. Andenpladsen. Med en kickflip indie over himmel. Gilbert. Du er en champion. Og førstepladsen. Jeg går ud fra, det er en kæmpe stor nose grind. Og gap to tail. I hele taget bare en ordentlig fed præstation. Alfred, du er champion of the champions. Tak til alle i dag. Det har været en fornøjelse. Giv lige en hånd til vores kommentator, Jonas Dåber! Ja, mig!